Jeg synes, det er spændende at arbejde som godschauffør, for der er ikke nogen dag, der er ens. Og hver dag føles lidt som nyt eventyr med nye udfordringer på vejene, hvor man skal finde en løsning på dem. Det bedste ved at være i oplæring, det er, at man får en masse oplevelser, som man ikke får andre steder. Og man har nogle gode kollegaer, der er flinke til at hjælpe en. Og der er også noget meget fedt ved ikke at kunne finde ud af det hele tiden og have en længere rejse for at nå det mål, du gerne vil opnå. Mine muligheder i fremtiden, de ser rigtig gode ud. Jeg vil gerne fortsætte med at køre eksport til blandt andet så langt væk som muligt. Spanien, Frankrig og nordpå til Norge og Sverige. Og der er masser af arbejde at få. Jeg ser egentlig gerne, at jeg vil gerne køre lastbil i mange år, men måske at man skal bygge noget på, måske blive noget speditør, et eller andet, men stadigvæk inden for transportbranchen, fordi der er så mange muligheder, og der er så meget spændende, man kan komme i gang med. Andre unge skal specielt overveje vejgårdsuddannelsen, fordi man får en masse fede oplevelser, som ingen af ens venner måske har. Jeg synes, andre unge skal tage vejgårdsuddannelsen, fordi det er en afvekslende hverdag, men det er også en afvekslende uddannelse. Det vil sige, du sidder ikke på skolebænken hele tiden, du er også ude og have en masse praktiske ting. Jeg synes, man skal tage vejgårdstransportuddannelsen, fordi at den er super spændende og den er meget, meget lærerig. Så er det bare helt igennem en fantastisk uddannelse.